I 2023 gennemgik Finland betydelige administrative reformer, der påvirkede forskellige aspekter af velfærdsydelserne i landet. En af de vigtigste reformer var omstruktureringen af sundheds- og socialvæsenet, som indebar, at ansvaret for at organisere det offentlige sundhedsvæsen, socialvæsenet og redningstjenesterne blev overført fra kommunerne til 21 velfærdsamter og Helsinki by. Denne reform havde til formål at forbedre tilgængeligheden og kvaliteten af grundlæggende offentlige tjenester i hele landet og takle de udfordringer, som et samfund i forandring giver, såsom en aldrende befolkning og faldende fødselsrater. Som en del af denne administrative reform oplevede elev- og studentervelfærdstjenester også ændringer. Mens ansvaret for uddannelse af 6-18-årige forblev hos 309 finske kommuner, blev ansvaret for at organisere studerendes sundheds- og velfærdstjenester overført til de nye velfærdsamter fra begyndelsen af 2023. Det velfærdsområde, hvor skolen ligger, blev ansvarlig for at organisere sundheds- og velfærdstjenester for elever i deres område, uanset elevens eller den studerendes bopæl. I 2023 vedtog Finland desuden en ny lov om service og bistand til handicappede. Denne lov havde til formål at øge lighed, inklusion og samfundsdeltagelse blandt mennesker med handicap. Den søgte også at støtte et selvstændigt liv og retten til selvbestemmelse for personer med handicap ved at sikre, at de har adgang til tilstrækkelige tjenester af høj kvalitet baseret på deres individuelle behov og interesser. Loven omfavnede normalitetsprincippet, hvilket betyder, at handicappede skal modtage sundheds- og socialydelser, der svarer til dem uden handicap, og den tilskyndede til øget samarbejde mellem enheder, der yder sundheds- og socialydelser, for at sikre passende ydelser til handicappede. Loven introducerede nye tjenester som coaching, børneboliger, støtte til særlig inklusion, støttet beslutningstagning og krævende, multiprofessionel støtte, herunder en ny mobilitetsstøttetjeneste med forskellige organisatoriske muligheder. Sammenfattende gennemgik Finland i 2023 betydelige velfærdsrelaterede administrative reformer, der omstrukturerede sundheds- og socialvæsenet og overførte ansvarsområder til amterne for velfærdsservice. Landet implementerede også en ny lov om handicapservice og assistance for at øge ligheden og støtte personer med handicap i at leve et uafhængigt og tilfredsstillende liv.